Mit navn er Tobias, og det her er Daniel, og det her er... Ja, jeg er Rasmus. Nå, okay, ja. Og i dag vil vi fortælle lidt om høj- og lavtryk. Høj- og lavtryk er op på nogle ord, vores mor og far hører, når de ser BMC. Det betegnes også som H eller L på hver kode. Men højtryk og lavtryk er meget vigtigt at forstå, for det er sådan, vejret hænger sammen. Ses. Hej. Atmosfæren vil altid forsøge at udligne forskellen mellem højt og lavt tryk, og det er det, der får vejret til at blæse. Jeg har nok hørt, når det brænder, så skal man søge ned mod gulvet, fordi at der kommer meget røg. Og røg det stiger opad, fordi det er varmt, og så er det nok også, fordi man ikke har røgforgiftning. Det har vi et lille forsøg, der vil vise, så følg med. Vi er nu hernede i hjemmekundskab, hvor vi har fået lov til at låne en bagplade af en ovn af siden i det. Det her forsøg handler om høj- og lavtryk, og til forsøget skal vi bruge 2 bagplader og et stearinlys og noget varmt sand og isterninger. Ja, nu vil vi så prøve at vise, hvordan høj- og lavtryk virker sammen. Det svarer nogenlunde til, at ligesom vi fortalte før, at jorden har varmet den dejlige jord op, og så den kolde, eller den varme luft stiger op, og den kolde luft kommer hen og tager den varme luft. Og her har vi noget varmt sand, og det er isterninger. Ja, godt. Vi prøver. Pis. Se, hvordan røgen kommer hen og tager pladsen. En måde for højtryk på er ved at være der, hvor store luftmasser mødes, f.eks. i subtroperne. Over ækvator varmer den dejlige varme sol jorden op, fordi varm luft er lettere end kold luft. Men når luften varmes op, så kan den kun stige mod nord eller syd. Og når den så kommer hen til subtroperne, hvor det er lidt køligere, så bliver det kølet ned, og det staler mod jorden igen, så det skaber vind, og så går det hele i rundkreds. Det er helt vildt.